Jeg kommer ikke til at stoppe den i et lille stykke tid, bare fordi hvem er film det? Jeg filmer lige nu. Åh, det bliver laggy! Serveren crasher. Spil crasher måske. Hele serveren fucking crasher, dude. Og kan du huske kirken? Nå, jeg husker kirken! Vi skal destruere kirken! Kan du da jobbe? Okay, skal du se, om vi kan tænde den? Lad mig lige hurtigt først give kirken et par eksplosioner. Hvad med husene? De kommer også til at få. Åh, serveren er lækker. Hallo? Okay. Jeg er klar. Måske skal vi lave en lille lunde til den også. Måske et lille... Batteri is a battery. Eller nogle røgbomber. Røgbomber. Screaming pal. Is a røgbombs. Røgbomber. Røgbombs. Kanonslag. Hvad? Køkkenrulle. Hvad? Det skal være ude i køkkenet sammen med konen, mand. Hold kæft, mand. Det er næsten ikke det at spille. Hey, to sek, Morten. Vi skal lige springe noget i luften først. Ja, husk at tage på det. Markus? Ja? Efter kolde og frugt, vil du dernede? Ja. Efter, altså omkring kvart i 11. Så efter gåtur. Der er også nogle pladser. Er der andre, der vil? Ja. Det er kommet så meget til at blive laggy. Det her, det er instant. Instant fucking. Så det kommer til at gå... Vi skal ud i køkkenet sammen med konen. Konen nu bliver sprang i luften. Den sprang lige lidt mere. Bullshit! Sprang i luften nu? Nå, så... jeg tror måske, jeg crashede den. Ja, så meget. Det crashed. It's crashed. Lige når det er om lidt. Ej, det var ikke om lidt, det der. Vi har sat det over hele byen. Okay. Jeg kan ikke engang se vejen ud, det er så gult. Det, hvorfor tror jeg sidder og filmer det? Min plan er så at lægge det op på YouTube. Lad os se, hvordan det ser ud udenfor. Det kan man ikke! Jo, man kan! Det er... Hvad? Gæld du den? Du er ude! What the fuck? Det lyder ligesom min kat, når jeg træder dem på hanen, og så... Det er min to katte, når de leger dig på slåskampen. Hvad er det for... Nej, det er ikke done! Not done! Det er stadig ikke færdigt! Not done! It's not fair. Prøv at tænk på, at hele byen er næsten en brand. Tænk på, at vi står med mennesker inde i det der hus. De vil være døde. Alle vil være døde nu, man. Ja. Hvad spiller I? Et spil. Alle de 1000 km havde været døde. Med fyrværkeri. Fireworks. Det er stadig i gang! Hvordan fanden? Okay, er det stoppet? Lille boller og frugt. Alle var ild. Det er det, jeg sagde. Hele byen står i brand. Ja. Hvad kirken? Har kirken overlevet? Har kirken overlevet? Har kirken overlevet? Hvis kirken har... Hvad? Kirken har overlevet! Kun dens busk brænder. Men resten brænder. Af den er fucked. Jeg tænker... Men den overlevet. I hvert fald har det... Jeg kommer ikke til at stoppe den i et lille stykke tid, bare fordi hvem er filmen det? Jeg filmer lige nu. Åh, det bliver laggy! Serveren crasher. Spil crasher måske. Hele serveren fucking crasher, dude. Og kan du huske kirken? Nå, jeg husker kirken! Vi skal destruere kirken! Kan du da jobbe? Okay, skal du se, om vi kan tænde den? Lad mig lige hurtigt først give kirken et par eksplosioner. Hvad med husene? De kommer også til at få. Åh, serveren er lækker. Hallo? Okay. Jeg er klar. Måske skal vi lave en lille lunde til den også. Måske et lille... Batteri is a battery. Eller nogle røgbomber. Røgbomber. Screaming pal. Is a røgbombs. Røgbomber. Røgbombs. Kanonslag. Hvad?
køkkenrulle. Hvad? Det skal være ude i køkkenet sammen med konen, mand. Hold kæft, mand. Det er næsten ikke til at spille. Hey, to sek, Morten. Vi skal lige springe noget i luften først. Ja, husk at tumpe på mig. Markus? Ja? Efter bolle og frugt, vil du dernede? Ja. Efter, altså omkring kvart i 11. Så efter gåtur? Der er også nogle pladser. Er der andre, der vil? Ja. Det kommer så meget til at blive lækkert. Ja. Det her, det er instant. Instant fucking. Så det kommer til at gå... Vi skal ud i køkkenet sammen med konen. Konen nu bliver sprang i luften. Den sprang lige lidt mere. Bullshit! Sprang i luften nu? Nå, så... jeg tror måske, jeg har crashet den. Ja, så meget. Det er crashet. It's crash. Lige når det er om lidt. Ej, det var ikke om lidt, det der. Vi har sat det over hele byen. Jeg kan ikke engang se vejen ud, det er så cool. Det, hvorfor tror jeg sidder og filmer det? Okay, min plan er så at lægge det op på YouTube. Lad os se, hvordan det ser ud udenfor. Det kan vel ikke? Jo, man kan! Det er... Hvad? Gæld du ud? Du er ude! What the fuck? Det lyder ligesom min kat, når træet er på hanen, og så... Det er min jogatte, når de leger der med slåskampen. Hvad er det for... Nej, det er ikke done! Not done! Not done! It's not fair. Prøv at tænke på, at hele byen er næsten en brand. Tænk på, at vi står med mennesker inde i det der hus. De vil være døde. Alle vil være døde nu, man. Ja. Hvad spiller I? Et spil. Alle de 1000 kilometer havde været døde. Med fyrværkeri. Fireworks. Det er stadig i gang! Hvordan fanden? Okay, er det stoppet? Boller og frugt. Alt er bare ild. Det er det, jeg sagde. Hele byen står i brand. Ja. Hvad er kirken? Har kirken overlevet? Har kirken overlevet? Har kirken overlevet? Hvis kirken har... Hvad? Kirken har overlevet! Kun dens busk brænder. Men resten af den er fucked. Jeg tænker... Men den overlevede. I hvert fald.